Tak, Thomas. Vi elsker os jer. Det er da en fantastisk velkomst at få. Jeg hedder Michel Steen Hansen. Jeg har lovet at følge jer igennem de næste to dage, hvor vi skal være sammen. Det er rigtigt, som Thomas startede med at sige, at vi var også nogen, der var her sidste år, og der var faktisk endnu flere, der sad og kiggede på os, tror vi nok, for vi kunne ikke se jer. Og det har du ret i, det er ikke helt det samme. Og det kan også være, at I ikke var helt så opmærksomme, når nu at I sad ude bag ved skærmen, som I er, når nu vi er her og kan kigge hinanden i øjnene. Og os, der står heroppe, faktisk kan se, når I er opmærksomme på os heroppe. Fordi det er jo det, vi kan, når vi er sammen, det er, at vi kan være opmærksomme på hinanden. Jeg vil ikke gennemgå hele programmet nu, fordi det kommer drøbende, og det ligger i jeres mapper, som I har fået. Der ligger også forskellige inspirationsmateriale, det kommer vi tilbage til. Nu skal vi dykke ned i det kendte begreb public service. Det er jo et dansk ord. Public service, som vi måske også skal dykke ned i, hvad betyder. Jeg kan huske, da Bertel Haarder var kulturminister, der udlovede han faktisk en kasse bajer til den, der kunne finde på et bedre begreb end public service. Og jeg tror, det var Dansk Kunstnerråd, der vandt den der kasse bajer. Det var i hvert fald dem, der lavede eventen, da det nye ord blev opfundet, og det blev public service. Fordi det dækker nok det, der ligger i, ja, det skal vi egentlig nok have en, der ved mere om det end jeg, til at komme ind og fortælle om. Vi skal høre om kultur som public service, eller det er i hvert fald den overskrift, vi har sat på det. Og Lea Korsgaard, du er stifter af Zetland, du er bestyrelsesformand for Danmarks Medie- og Journalisthøjskole. Du er en hel masse. Det kan også være, at du kommer tilbage til det. En ting, jeg i hvert fald ved, det er, at du er rigtig inspirerende. Du har igennem en del år inspireret mange af os, både med det, du skriver, det, du fortæller, og faktisk også det, du mener. Og vi har stillet dig nogle spørgsmål, som jeg er helt sikker på, at du vil komme ind på, nemlig det her med, at samfundet og demokratiet er udfordret på mange niveauer, ikke alene af den pandemi, som vi jo i Danmark har vedtaget, er overstået næsten, men at der er krige rundt omkring i verden. Samtidig så er der faktisk også noget, som kan betegnes som øget polarisering imellem dem og os, eller os og dem, eller hvem det nu er, vi bliver polariseret af. Af misinformationen, det nogen kalder fake news. Oplyste medborgere har altid været udgangspunktet for demokratiet. Det er faktisk også udgangspunktet for biblioteket, og det er jo hele årsagen til, at man begyndte på de der bogsamlinger, som det jo startede som. Men det, at vi skulle have adgang til viden, og vi skulle være oplyste medborgere for at være en del af demokratiet. Og det var faktisk også det, der startede Danmarks Biblioteksforening, da behjertede politikere og fagfolk gik sammen om og sagde, skulle vi ikke gøre det til en folkebevægelse? Og det, der har ført til, at vi fik en lov, som et af de første lande i verden, og at vi i dag har et meget levedygtigt folkebibliotek i alle landets kommuner. Men det er ikke det, vi skal høre om, fordi Lea, kom herop. Kultur som public service. Og det kan også være, at du siger noget om biblioteket, men velkommen til. Nu må vi se. Tusind tak, Michelle. Og tak, fordi jeg måtte komme. Jeg har glædet mig vældig til at skyde denne her dag i gang. Og det vil jeg gøre ved at fortælle om en oplevelse, jeg havde sidste uge, som fyldte mig med sådan lidt underligt sidrende ubehag.
Og jeg kan ikke gennemskue, om det er vildt upassende at fortælle om den i sådan en sammenhæng her, men nu våger jeg alligevel et øje at gøre det. Det er en oplevelse, som er ekstremt lille. Den har ingen betydning for nogle mennesker ud over mig. Hvorfor jeg fortæller den, kommer jeg ind på, når jeg har fortalt den. Så historien var det her. Det, jeg oplevede, var det her. Jeg har som sagt har den store glæde og ære at være formand for Danmarks Medie- og Journalisterskole. Det blev jeg i efteråret. Og her i påsken, der fik jeg forvildet mig ind på Twitter. Hvad jeg ellers forsøger at undgå, når jeg er fri. Men jeg fik alligevel forvildet mig derind, fordi den var lige der, telefonen. Og så ser jeg 6 tweets, en tråd af tweets, der er skrevet af en studerende fra Journalisterskolen, som er vred på mig tydeligvis, fordi han skriver, hvordan kan det være, at formanden for Danmarks Medie- og Journalisterskole ikke selv har nogen journalistpraktikanter i praktik på hendes eget medie, nemlig Zetland. Det er da sindssygt dobbeltmoralsk. Han skriver sådan her, hun gider ikke engang at ansætte os som praktikanter, men fristet til at spørge, om hendes formandspost er til gavn for andet end hendes eget CV. Og det kan jeg egentlig godt forstå, han hisser sig op over. Hvis det var, at det passede. Problemet er, at det gjorde det ikke. Vi har en journalistpraktikant ansat. Han hedder Oscar, og vi er vildt begejstret for ham på Zetland. Den unge journaliststuderendes 6 tweets fik til sammen 300 likes. Og historien bredte sig til Zetlands egen sociale medier, hvor jeg, da jeg kom tilbage fra påske, måtte bruge tid på sammen med Johanne fra SoMe-holdet at få slukket den der lille ildebrand. Johanne havde også brugt tid på den i løbet af weekenden, fordi der var flere af hendes venner, der havde skrevet, gud, var det pinligt for Zetland, den der historie. Og jeg fik der i løbet af påsken også skrevet tilbage, at prøv at høre, det må være en misforståelse. Vi har en journalistpraktikant. Det, jeg skrev, fik 6 likes. Og jeg skal skynde mig at sige, at jeg har al kærlighed og omsorg i verden for journaliststuderende, der skal i praktik, for jeg kan selv huske, hvordan det var at være en. Man bliver en lille smule sindssyg, for nu at sige det, som det er. Fordi man har følelsen af, at hele skæblen, alt livet står og falder med, og man får den rigtige praktikplads. Og jeg kan huske, da jeg læste journalist, der havde vi også alle mulige teorier om, hvordan de rigtige voksne på de etablerede medier i virkeligheden var nogle kæmpe assholes, som prøvede at forhindre os i at komme i praktik. Og det ville betyde, at vi ikke fik nogen praktikplads, som ville betyde, at vi ikke fik noget jobs, som ville betyde, at jeg måtte ende min dag som posedame. Så fik man alligevel en praktikplads, og så opdagede man, da man kom ud på sin praktik, at okay, de der rigtige voksne, de var måske ikke så store assholes alligevel. Så jeg forstår til fulde den der panik, der rammer journaliststuderende, når de skal på vej i praktik. Forskellen fra dengang, hvor jeg læste, og til nu, er altså på mange måder egentlig ikke så stor. I hvert fald ikke ind i hovedet på en kommende journalistpraktikant. Men der er alligevel en forskel. Den er ganske lille. Til gengæld kan den ligge i ens lomme. Den er sort og blank, og den giver adgang til at udkomme med det, man er pissesur over, med på et sekund. Og den forskel er lille på sin vis, og alligevel kæmpestor, og det er derfor, jeg fortæller historien her. Fordi den oplevelse, jeg havde af, det passede ikke, men 300 likes, den er slet ikke den eneste, der har hver dag. Jeg vil ved med, at jeg er der politikere, kan genkende oplevelsen, og sikkert også mange af andre. Omvendt kan de fleste af os også nok genkende det modsatte. Måske har man enten selv skrevet noget, så man ikke var, der bliver rækket hånden op dernede, var det en genkendelsens hånd. Måske kan man genkende modsatte. At man selv på de sociale medier, selvom vi er veluddannede og oplyste os, der findes i det her rum, måske har vi alligevel selv kommet til at skrive noget, som faktisk ikke helt passede. Måske har vi liket noget, som en anden skrev, hvor det faktuelle grundlag var vi egentlig ikke helt sikre på. Måske har vi retweetet noget, måske har vi delt noget, hvor vi egentlig ikke gjorde os umage for at finde ud af, om den påstand, som der stod i opslaget, om der var belæg for den eller ej. Det er en lille bitte, min historie er en lille bitte historie, men en kæmpe, kæmpe historie, der på sin vis skal holde os vågne om natten. Fordi for mig at se,
Når vi snakker om nogle af alle de store dagsordner, vi i hvert fald i det her forum skal være vildt optaget af, og er vildt optaget af, fake news, polarisering, spredning af misinformation, så er det egentlig os selv, vi skal være på vagt overfor. Eller det tik i tiden, der får gode mennesker til at gøre dumme ting. Det er ikke nogen, der producerer fake news derude. De er der også, men i Danmark er det altså et relativt lille problem. Altså at nogen sætter sig og skriver en falsk nyhedsartikel, velvidende at det, der står, er falsk. Det er faktisk ikke et specielt stort problem. Det andet, det der tik, der får os til at skrive ting, uden vi egentlig helt ved, om det faktisk passer. Og beskylde andre for noget, som de måske ikke har gjort sig skyld i. Det er problemet for mig at se. Hvordan vi nåede hertil, den historie kender vi alle sammen, så lad mig gøre den kort. I begyndelsen af årtusindskiftet, så fik vi første generation af det, vi i dag kender som sociale medier. Vi fik MySpace, vi fik Facebook, og vi begyndte at kunne komme i kontakt med venner og venners venner på et niveau, som vi aldrig nogensinde havde prøvet før i verdenshistorien. Det var dybt fascinerende. Jeg var selv en af de begejstrede, og jeg blev endnu mere begejstret, ligesom masser af mennesker over resten af kloden, omkring 2011, da sådan teknodemokratioptimismen var på sit allerhøjeste med det arabiske forår og Occupy Wall Street-bevægelsen, som brugte de nye sociale medier til at mobilisere hinanden i en kamp for en bedre verden. Tænk engang, hvad teknologi kan. Wow, først kom trykpressen og gjorde os til demokrater på national plan. Nu kom de sociale medier og gjorde os til demokrater på global plan. Hvor fantastisk. Bum, så ramte virkeligheden. For vi så især i 2016, hvordan de sociale medier selvfølgelig også kunne bruges af kræfter, som vi ikke var enige med. Brexit skete. Donald Trump skete. Begge dele havde næppe fundet sted, tror jeg, hvis ikke vi havde haft de sociale medier. Og hvad var det, der var sket i mellemtiden? Det var, at i 2009, der blev like-knappen opfundet. Og kort efter så kom Twitter med deres retweet-mulighed, som Facebook snart fulgte op med en dele-mulighed. Det blev muligt at sprede information med lynets hast. Også information, som ikke nødvendigvis gavnede os som borgere, vil jeg påstå, eller som i hvert fald ikke havde nogen gang på jorden ved et nærmere faktatjek. Som sagt, så synes jeg virkelig, at det fænomen skal holde os vågne om natten. Det holder i hvert fald mig vågne om natten. Fordi hvad er det, hvad er det, der gør det der? Hvad er det, der gør, at selvom jeg står her og fortæller en historie om en journaliststuderende, der har beskyldt mig for noget, der ikke passer, så kan jeg alligevel ikke undsige mig. Jeg kan ikke sige mig selv fri for selv at have liket et eller andet, som jeg faktisk ikke nødvendigvis vidste, om passet eller ej. Det der øjeblik, som jeg tror, mange mennesker kender, hvor man på den ene side er dybt følelsesmæssigt optaget. Man er pissesur, vildt vred, super indigneret. Og på den anden side er man sådan følelsesmæssigt deaktiveret. Man er uopmærksom. Det er bare noget, der sker. Det er tik, det er en impuls. Og det peger på noget meget afgørende. Nemlig det lille ord, som Michelle også var inde på. Opmærksomhedens betydning for, hvordan vi er som borgere. Og det vil jeg gerne dykke lidt mere ned i, fordi jeg tror, at opmærksomhed som begreb, som fænomen, som dyd, er selve forudsætningen for, at vi overhovedet kan tale om oplysning. Så dermed er selve forudsætningen for, at vi overhovedet kan tale om public service og hvad det er. Så lad os få begreberne på plads her først. Hvad er dannelse egentlig? Det er uden tvivl ikke den første, der har stået på den her slags topmøder og spurgt om. Men ikke desto mindre er det et afgørende spørgsmål at stille sig selv i den her forbindelse. Hvad når vi taler om, at vi egentlig gerne vil have en oplyst, vi er overbeviste om, at demokratiet hviler på et oplyst, på et oplyst samfund, oplyste individer, der er dannet. Hvad betyder dannelse så egentlig? Det kom Maya Goldsmith, den gamle forfatter fra 1800-tallet, det kom han med et bud på, som jeg holder meget af, og som jeg synes rummer en stor sandhed. Han sagde sådan her,
Ved dannelse forstår jeg den udviklede evne til at være opmærksom, opfatte og tilegne sig en tanke, være selvstændig i sin dom, ville noget. Han peger altså på, at der er et sæt af karakteregenskaber. At tilegne sig en tanke, at være selvstændig i sin dom, at ville noget, som er afgørende for, at det enkelte menneske kan leve et godt liv i forening, i fællesskab med andre. Og på den måde så prikker han til noget, der er endnu ældre end hans egne ord, nemlig de kardinaldyder, som Platon identificerede som helt afgørende, som i virkeligheden som resultatet for enhver dannelsesproces, som det mål, enhver dannelsesproces, at ung menneske skulle stræbe mod. Han sagde, at der findes fire kardinaldyder, som bør kendetegne en god borger. Visdom, mod, mådehold og retfærdighed. Men oven i de her, det er jo lidt af de samme dyder, som Maja Goldsmith er inde på i sit citat, men oven i de dyder, så peger Goldsmith altså på, at opmærksomhed også er en dyd i sig selv, eller måske er den i virkeligheden forudsætningen for de andre dyder. Igen, han siger, den udviklede evne til opmærksomhed, opfatter og tilegner sig en tanke, være selvstændig i sin dom, at ville noget, det er dannelse. Vi kan ikke være selvstændige i tanken, at ville noget. Vi kan ikke være handlekraftige uden evnen til opmærksomhed. Den moderne psykologis far, William James, han var inde på noget af det samme i et mammutværk, også tilbage fra 1800-tallet. Jeg har en forkærlighed for store tænkere fra 1800-tallet. I hans store bind, The Principles of Psychology, der skrev han, evnen til uvilkårligt at indfange den omstrejfende opmærksomhed igen og igen, er selve roden til dømmekraft, til karakterstyrke og vilje. Altså evnen til at hale sin opmærksomhed tilbage, få den fokuseret på det samme punkt, på det samme emne, på den samme ting, langt nok tid ad gangen, er selve forudsætningen for de kardinaldyder, som Platon han fremhævede. Hvis ikke vi kan det, så kan vi ikke blive modige. Vi kan ikke handle. Vi kan ikke være selvstændige i vores dom, sagde altså både Maja Goldsmith og William James. De var begge børn af en tid, hvor demokratierne blomstrede frem over det meste af den vestlige verden, og var uden tvivl bevidste om sammenhængen mellem det indre liv, den indres karakterstyrke og vores muligheder for at leve et fælles samfund sammen, ligesom i øvrigt jo også Grundtvig ikke mindst var. Dannelsen sker i den enkelte, men det er til ikke kun for den enkelte, det er til for det fælles bedste. Og det, som jeg synes er så tankevækkende ved Maja Goldsmiths påpegning af fremhævelse af opmærksomhed som dyd eller forudsætningen for de andre borgerdyder, det er denne her ligning, som jeg har stillet op. Hvis vi siger, at opmærksomhed er forudsætningen for dannelse, hvis vi tager Maja Goldsmiths ord for gode varer, opmærksomhed er forudsætning for dannelse, dannelse er forudsætningen for myndighed, myndighed er forudsætningen for, at vi kan leve et frit liv i et frit samfund, så er opmærksomhed virkelig ikke nogen lille størrelse at have med at gøre. Det er den, der gør os i stand til at leve frie liv. Så hvordan behandler vi så vores opmærksomhed i dag? Hvordan er vi optaget af den? Hvordan arbejder vi med opmærksomheden i dag? Gennem skolehistorien, der har det her spørgsmål, hvordan man kultiverer opmærksomheden, hvordan man i virkeligheden får den evne, som William James talte om, altså den der evne til at hale opmærksomheden tilbage til et givent emne. Hvordan den skulle fremmeldes, skal supplies, det har været til stor debat. I virkeligheden er på mange måder den pædagogiske historie jo centreret rundt om det spørgsmål, i hvert fald til i nogen grad. Og den har ligesom udspillet sig mellem to lejre, groft sagt, meget groft sagt. Der er skolen for flid, og så er der skolen for interesse. Altså skolen, der tror på, at flid udenadslærer nogle gange at udsætte elever for noget sindssygt kedeligt, fordi de derigennem får trænet den opmærksomhedsmuskel, der gør dem i stand til at hale opmærksomheden tilbage. Den er helt afgørende. Og så er der den anden skole, skolen for interesse. Ideen om,
at udenadslære og terperi, at udsætte børn for kedsomhed, er det værste, du kan gøre som pædagog eller som skolelærer. Tværtimod, du skal lokke, om man så må sige, børnenes motivation i gang ved hjælp af interesse, lyst, gør det appetitligt og nemt at gå til stoffet. Og man må jo sige, at den sidste skole har vundet noget så eftertrykkeligt i Danmark, og på mange måder jo heldigvis for det. Altså, jeg skal ikke på nogen måde stå her som sådan en gammel grå mus og plædere for terperi og latinskoler og udenadslærer. Men samtidig synes jeg, det er tankevækkende, i hvor høj grad det er glædet ud af skolen, eller opmærksomheden på opmærksomheden er glædet ud af skolen, til fordel for begreber som lyst, motivering og interesse. Anders Kruse Lundahl, der har skrevet en virkelig fin bog om opmærksomhedsbegrebets historie, han skriver sådan her: de eksplicitte mål med det pædagogiske arbejde i udskolingen er ikke at skabe evnen til opmærksomhed, men derimod at motivere eleverne, så deres opmærksomhed fanges automatisk. Det er faktisk der, konsensus er i dag i den danske skole. Jeg er som sagt ikke nogen tilhænger af den gamle sorte skole. Men det kan godt gøre mig nervøs, at vi i så stor en institution som skolen ikke er vildt optaget af spørgsmålet om, hvordan vi træner evnen til at fastholde opmærksomhed. Jeg havde selv en oplevelse for nylig på min egen børns vidunderlige folkeskole i Humlebæk, som jeg synes var meget tankevækkende. Der kom en fantastisk fyr fra kommunen ud og fortalte os forældre til børnene i 6. klasse om brugen af mobiltelefoner og sociale medier. Han havde også været ude og snakke for vores børn samme dag. Og i det samme oplæg, der siger han, at det jo faktisk er sådan, at man ikke må have loven siger, at du ikke må som socialt medie give børn under 13 år adgang til de sociale medier. Sådan er det i dag. Og alligevel så fortæller han, at han har spurgt vores børn, hvad for nogle sociale medier bruger I så? Og han har helt sikkert haft en super fin snak med dem om, hvordan de bruger de sociale medier, hvordan de skal sørge for at være ordentlige over for hinanden. Men de to ting forekom ikke at hænge sammen i hans foredrag, i hvert fald. Jeg havde det lidt som om at høre en, der stod og sagde, man skal jo ikke drikke, når man går i 6. klasse, det ved vi alle sammen godt. Men alligevel har jeg lige spurgt jeres børn, hvad så? Hvad, har I fået en Bacardi Breezer? Husk at drikke med måde. Det hang slet ikke sammen i mit hoved, og jeg tænkte og håber, at vi om 10 år, 20 år, vil tænke på den slags begivenheder lidt, som vi har tænkt, som vi nu tænker på dengang, hvor man bare sad og røg til begivenheder som det her. Og ikke havde nogen fælles normer for, hvornår var det okay at ryge, og hvornår var det ikke okay at ryge. Eller måske havde man netop en fælles norm, nemlig bare ryge løs. Knud Hansen, der var legendarisk højskoleforstander på Askov Højskole i mange år, han har også skrevet om opmærksomhed og beskæftiget sig med begrebet, og siger, at det er livsnødvendigt, simpelthen. Opmærksomhed er livsnødvendigt. Det er en af de mest basale forudsætninger for menneskelivet. Det er at have evne opmærksomhed selv og få opmærksomhed fra andre. Han skriver, tænk bare på, hvad det ulykkelige menneske trænger til frem for alt. Det trænger til opmærksomhed. Naturligvis trænger det også til andet. Til noget at spise, hvis det er sulten. Noget at drikke, hvis det tørster. Til helbredelse, hvis det er plaget af sygdom. Men endnu mere trænger det til opmærksomhed. Og det synes jeg var tankevækkende. Fordi hvis opmærksomhed er ikke bare vigtigt afgørende, hvis du skal lære noget, men hvis det nærmest er der bor noget livskraft. Altså hvis opmærksomhed går forud nærmest for tørst og sult, omsorg, pleje, så er det endnu mere vildt, hvad der blev sagt den dag i 6. klassen på Humlebæk skole. Og igen, al kærlighed til den dejlige skole.
I dag er opmærksomhed en råstof på linje med olie og guld, som du kan sælge, og du kan modtage, du kan sælge videre til andre. Når Mark Zuckerberg får vores opmærksomhed på Facebook, på Instagram, så sælger han den videre til nogle andre, nemlig til annoncørerne, og det er han blevet en af verdens rigeste mænd på. Opmærksomhed er et råstof på linje med olie og guld. Og alligevel, så er vi ikke helt vildt optaget af, hvordan vi bevarer den olie i jorden, om man så må sige, for nu at bruge det billede. Og hvordan gør vi det så? Hvis vi nu tager mig på ordet, og tager Maja Goldschmidt og Knud Hansen og alle de andre her på ordet, og siger, lad os prøve at arbejde meget bevidst med opmærksomhed, og med kultivering af opmærksomhed. Hvad er så forudsætningen for det? Og jeg tror ikke, vi kommer uden om, at en af forudsætningerne, og der skal vi tilbage til Platons kardinaldyder, det er en af de kardinaldyder, som Platon fremhævede, nemlig mådehold eller selvbeherskelse. Det 20. århundredes frihedskamp har været i virkeligheden en lang kamp mod selvbeherskelse. Af god grunde. Jeg har ikke lyst til at være kvinden for 100 år siden, hvor mantraet var behærster. Behærster, saml benene. Du er bare nogens mor, nogens kone, nogens datter. Du har ikke noget i din egen ret. Og opfør dig ordentligt. Lad være larm. Slut. Så jeg forstår til fulde og er taknemmelig for den frihedskamp. Men omvendt tror jeg, man kan se i dag, hvordan det er kommet over til i den helt anden ende, hvor vi helt har glemt, at det Platon sagde, havde noget kørende for sig. At selvbeherskelse er en forudsætning for opmærksomhed, der igen er en forudsætning for dannelse, der igen er en forudsætning for myndighed, der igen er en forudsætning for frihed. Lad mig prøve at diske op med nogle af mine yndlingstænkere og forfattere for at polstre det argument yderligere. Der er en bog, som jeg tit vender tilbage til, når jeg har brug for at forstå den tid, vi lever i. Det er Aldous Huxleys Fagre Nye Verden fra 1932, som mange af jer uden tvivl kender. Når jeg er rundt på gymnasiet og taler i dag, så kan jeg ikke gå ud fra, at folk kender den, men i den her sammenhæng går jeg ud fra i nogenlunde med. Aldous Huxleys Fagre Nye Verden er jo en dystopi. Den foregår i 2554 i London, og det er en nydelsesdystopi. Modsat 1884, Orwells dystopi, hvor folk bliver pint og sendt i fangelejre, og sandhed bliver undertrykt, og det er sådan et underskudssamfund, hvor der mangler alt, cigaretter. Over i Orwells dystopi, der må man ikke dyrke sex før ægteskabet. Lyst er en farlig ting. Modsat i Aldous Huxleys dystopi, der er der bare frit slag på alle hylder. Der er underholdning 24 timer i døgnet. Folk tager sådan den sidste rest af ubehag, der måtte være ved at leve. Det tager de nogle piller for, så de bliver sådan lette og opstemte hver dag. Microdosing var en ting, før folk vidste. Han skriver sådan her, Huxley. Der var flydende luft på et typisk hotel. Television, vibrationsmassage, radio, kogende varm koffeinopløsning, varme preservativer og 8 forskellige slags parfume var indlagt i hver soveværelse. I det her samfund, der er synd den nye lyst. Det er mystisk kun at have lyst til at leve sammen med et andet menneske et helt liv. Orgierne er den nye normal. Ingen er alene. Det er mystisk. Det er lidt suspekt, hvis nogen har lyst til at trække sig ind i sig selv og være alene med sig selv. Huxley skriver, hvordan kulturens eftertryk ligger på komfort og lykke, ikke på sandhed og skønhed. Som jeg synes er meget interessant i dag, når vi snakker rigtig meget om lykke, som der kan være alle mulige grunde til, men alligevel. Ikke? I nydelsesdystopien her, der er det komfort og lykke, der er det store mål for alt. Sandhed og skønhed er ude af billedet. På sin vis kan man sige, og det er jo vildt at kigge på i dag, altså vi har et 1884, der udspiller sig for fuld udblæsning
over i Rusland. Der er en dystopi, som findes derude, og det gør det jo på mange måder endnu mere relevant at kigge på os selv. Hvis vi spejler Rusland i Orwells dystopi, kan der så være noget om snakken i forhold til Aldous Huxleys biografi. Det er ikke det. Vi bliver ikke disciplineret, og disciplinerer ikke os selv, i kraft af vold, undertrykkelse, afsavn, men måske ved det modsatte. Overflod ved konstant lystudfoldelse, ved en opfattelse af, at vores begær kan tilfredsstilles mere eller mindre hele tiden. Der var en mediekritiker, Neil Postman, der meget interessant skrev tilbage i 80'erne en hel bog, der hed Amusing Ourselves to Death. Den handler om farvefjernsynet, 24 timers farvefjernsyn som udgangspunkt. Men når man læser den i dag, så tænker man, det er vores medievirkelighed, han beskriver. Vi er i gang med at underholde os selv til døde. En anden tænker, som jeg har lyst til at hive frem i den her forbindelse, det er Freud, som i sit store mesterværk, Kulturens byrde, tilbage fra 1930, også beskæftigede sig med mådehold, med selvbeherskelse som en afgørende dyd i samfundet. Vi bliver ikke lykkelige, hvis vi kun individuelt stræber efter vores egen lykke, vores egen lyst, vores egen opfyldelse af hvert begært hele tiden. Tværtimod, så bliver vi et samfund, hvor vi går og slår hinanden oven i hovedet. Vi bliver ud af stand til at have en civilisation sammen. De to ting, lysten, driften, begæret, altså Freud vidste jo om nogen, hvad det kostede at tone alt det ned og beherske sig selv. Det gav altså udslag i roser. Omvendt sagde han selv, Freud sagde, vi bliver nødt til at balancere lysten, impulsen, driften, begæret op imod selvbeherskelse, mådeholdet. Erkendelsen af, at hvis vi kun forfølger vores egen lyster hele tiden, så har vi ikke noget samfund sammen. Han skrev, at hvis vi gjorde det til gengæld, hvis vi fandt den balance mellem de to ting, så ville vi have et samfund i Eros tjeneste, som jeg synes er interessant. Altså i elskers, i kærlighedens tjeneste. Han skrev, kulturens moral, altså selvbeherskelsen, det er nogle gange at afstemme sine egne lyster i forhold til andres, gjorde det muligt at forene enkelte individer, og efter dem familier, så raser, så folk og nationer, i en stor enhed, menneskehedens enhed, skrev han. Hvilket jo gør det ekstremt interessant, når man kigger på i dag, hvor vi har lavet et helt mediesystem, som ikke understøtter selvbeherskelse. Ikke giver nogen credit til det menneske, der tænker, ej, jeg undlader lige at like det der. Nej, jeg tænker mig lige om en ekstra gang. Nej, jeg når faktisk lige at læse artiklen, inden jeg deler den. Men tværtimod giver masser af stimuli, masser af, hvad kan man sige, anerkendelse, rewards til dem, der gør det modsatte. Og så tilbage til Grundtvig, som jeg selvfølgelig ikke kan være med at komme ind på her. Han om nogen var jo også klar over den her delikate forbindelse mellem den enkeltes evne til selvbeherskelse og almenvældet, og dermed jo også oplysning og evnen til at have et samfund til fælles. I kender historien, da folketoget går til kongen for at kræve en fælles forfatning, en grundlov for danskerne, der er Grundtvig ikke med i optoget, interessant nok. Jeg tror egentlig mange, at hvis man bad folk om at genspille scenen ind i deres hoved, så ville de gætte på, at Grundtvig var der nok med i det folketog. Fordi om nogen er han jo kendt som en af det danske demokratis grundlæggere og store tænker. Men det var han ikke. Han stod op i sin lejlighed på Strøget, og kiggede ned på folkemassen, der vandrede forbi hans lejlighed, og han var, som en ven beskrev det, som en løve, der fnyste i sit bur. Og hvorfor var han nervøs? Fordi det var han. Han sagde ikke, vi er ikke klar, det er ikke nu. Hvorfor var han det? Det var fordi, han mente, at dem, han kiggede ned på, det var en almue, der var ude af stand til at beherske sig, og ikke et folk, der havde trænet musklen, der havde trænet mådeholdsmusklen og selvbeherskelsesmusklen, og dermed var blevet et folk. På et møde nogle dage, nogle uger i forvejen, inden optoget til kongen, der sagde han det sådan her. Jeg har selv lyst til at være en lille konge.
at kigge rundt på Luthers småkonger, men først, når jeg har lært den kongelige dyd at beherske mig selv. Nu sagde jeg det fra frit forhukommelsen. Citatet lyder helt korrekt sådan her. Jeg har selv lyst til at være en lille konge og se Luthers småkonger rundt omkring mig, når vi blot har lært den ædleste af alle kunster. Den kongelige kunst at beherske sig selv. Og klarere kan det i virkeligheden ikke siges. Noget af det, som Grundtvig mente, der skulle til, før at massen, almuen, kunne blive et folk, altså noget af det, der skulle træne den der selvbeherskelsesmuskel, var helt konkret at lade være at drikke så meget brændevin. Og det siger mig på en eller anden måde. Det er i konkreternes verden, vi arbejder her. Det er vaner, det er hverdag, det er det, der foregår sådan i det, på det helt konkrete niveau, vi skal ind og arbejde med, også som biblioteker. I gør det allerede. Jeg har tænkt mig, når Michel kommer op lige om lidt og giver en stor hyldest. Men det er det, vi skoler, medier, skal ind og arbejde med. Det sker ikke ved, at jeg står her og citerer Grundtvig. Det er i vanen, det sker. Så hvad gør vi? Jeg tror ikke, at der er brug for endnu et statsstøttet forskningsprojekt, der handler om fake news for at bekæmpe småløgne og misforståelser og opflammende studerende, som spreder forkerte oplysninger på nettet. Det tror jeg virkelig ikke. Til gengæld tror jeg, at der er brug for, jeg har lyst til at sige en national plan, men det lyder så socialdemokratisk, så det vil jeg undgå. Vi har brug for, at vi på alle niveauer, alle de institutioner, som er så afgørende for at sikre det rigtige oplysningsniveau i Danmark, bliver nødt til at arbejde ekstremt målrettet med opmærksomhed. Jeg tror, at vi skal tage den der alder, de 13 år, meget alvorligt. Der er vel en grund til, at vi fra lovgivers side har sagt, unge mennesker bør først komme på de sociale medier fra 13 år. Jeg synes, vi skal gøre den til 15 år. Og så synes jeg, vi faktisk skal følge den både som forældre og som skoler og som børn. Jeg tror, at vi skal stille krav til de sociale medier. Og ikke ved at bede om endeløse faktatjek, fordi vi kommer ud i alle mulige problemer derudaf, som er, at så bliver vi nødt til som en konsekvens af det at sige, Trump, du kan ikke være på Twitter, og det synes jeg er problematisk. Vi bliver nødt til at erkende, at det sker ikke med at der sidder en eller anden dejn og siger, det er 9,5 og ikke 10,7, eller hvad ved jeg. Det sker ved at træne mådehold. Det sker ved, at vi siger til de sociale medier, at vi forlanger, at det ikke er så nemt at dele. Vi forlanger for eksempel, som nogen har foreslået, når to har delt en artikel, så skal den tredje, og den fjerde, og den femte, og hvem ellers, lige gøre sig besværet, ikke bare trykke på en knap, men at kopiere urlen og sætte den ind i en update for sig selv, fordi det muligvis kan give lige præcis de to, eller tre, eller fire, eller fem nanosekunder, der gør os i stand til lige at huske, skal vi faktisk det her? Er det faktisk en god idé? Jeg synes, vi skal forlange de sociale medier, at når de registrerer, at vi vil dele en artikel, så kunne de lige minde om, måske er det en god idé at have læst artiklen, inden vi deler den. Det kræver bare en pop-up-boks, og tænk engang, måske kunne folk faktisk få glæde af det. Jeg tror, at vi skal bygge medier og understøtte medier, kan jeg jo selvfølgelig ikke lade være at sige for egen regning, som optimerer deres indhold og deres forretningsmodel for opmærksomhed. Ikke for hurtige kliks og for billige øjne til annoncekroner. Og så tror jeg på, at vi skal bygge kulturinstitutioner, der er knivskarpe på, at opgaven er denne her. At kultivere den dybe opmærksomhed. Skabe forudsætningerne for, at vi træner den. At vi udøver den. Og at vi
jamen jo ganske enkelt på den måde sørge for de karaktermæssige egenskaber, der gør os i stand til det, som Maja Goldsmith også vil have os til, nemlig at handle, at være modige, at gå i gang med at gøre det her samfund til vores. I gør det allerede på bibliotekerne. Jeg synes, bibliotekerne er en... Altså, jeg er målløs i virkeligheden over, at det har kunnet lade sig gøre i Danmark, at så mange danskere føler en tilknytning til bibliotekerne. Og det gør de jo, tror jeg, fordi det netop er det her. Vi kan mærke det her selv, tror jeg, dybt i vores sjæl. Jeg har brug for at have et sted at gå hen, hvor den dybe form for opmærksomhed bliver kultiveret. Så I gør det allerede, men jeg ønsker mig en, som sagt, nationalplan igen. Det lyder for femårsplansagtigt, men en national bevægelse, lad mig kalde det. Hvor bibliotekerne selvfølgelig helt naturligt er med. Hvor skolerne er med, hvor spejderne er med, hvor fritidslivet er med, hvor sportslivet er med, og hvor ikke mindst også medierne er med, som gør alt, hvad de kan på alle mulige forskellige planer for at kultivere den dybe opmærksomhed. Og jeg har også medbragt i dagens anledning et slogan, som jeg vil foreslå til den her nationale bevægelse, som jeg ser for mig rejse sig allerede i morgen. Og det vil jeg slutte med. Det er et citat, som jeg har hentet fra den... Nu kommer den eneste kvinde, jeg citerer i dag. Det er altså lidt en fejl. Nå, hun er til gengæld fantastisk. Den amerikanske forfatter Annie Dillard, som også har beskæftiget sig med opmærksomhed. Og som ganske enkelt rammer hovedet på sømmet og siger noget meget sandt og noget meget smukt, som jeg nu vil tilbyde som slogan. Hun siger, hvad vi bruger vores dage på, er selvfølgelig det, vi bruger vores liv på. Og så enkelt kan det i virkeligheden siges. Tusind tak for opmærksomheden. Jeg tog lige min mobiltelefon med. Jeg kan se, at nogle af jer også har jeres mobiltelefon med. I kan faktisk også bruge den til noget fornuftigt. Fordi I kan gå ind på dbtop22.dk. Der kan I stille spørgsmål. Det kan I hele tiden. Om hvad som helst. Til for eksempel Lea her. Jeg skal nok holde øje med, om I stiller nogle gode spørgsmål. Og så nej, det er og regulering. Det er noget andet, ikke? Hvad vi bruger vores liv. Er du i virkeligheden poetaner? Om jeg er poetaner, det er et godt spørgsmål. Ja, på sin vis. Jeg efterlever det overhovedet ikke i mit eget liv. På den måde er jeg fuldstændig dobbeltmoralsk og hyklerisk. Det kunne man komme efter mig med. Men jeg tror, poetaner i den forstand, at jeg tror, at afsavn, askese er nødvendigt nogle gange for at kunne komme i kontakt med sandhed og skønhed. Og at den overflod, vi lever i, ikke mindst informationsoverflod, risikerer at gøre os en lille smule døve over for det, der egentlig betyder noget. Så ja, poetaner, uden at have den poetanske historie helt ind under huden, så vil jeg straks melde mig til den i den lejr. Ja, jeg kom til at tænke på det, fordi du startede med en af den der historie fra din børns skole. Jeg tror, at mange af os har været udsat for diskussionen i skolerne. Skal vi forbyde den her? Jeg var også til et forældremøde. Både min kone og jeg var der, og det var vigtigt for hende, hun var med, og det sagde hun. Fordi vi var nemlig uenige, inden vi kom til det der møde. Ja. Jeg synes ikke, man skulle forbyde den. Og jeg havde den der med, at hvis I kan love mig, at mine børn ikke bliver udsat for den her, når skoledagen er forbi, eller de bliver større, så er det okay, at I forbyder den i skolen. Men så forventer jeg faktisk, at mine børn også der lærer at bruge den. Mm. Og det er faktisk også derfor, jeg spørger, om du er poetaner, fordi hvordan er det vi for den der? Du taler om den der ikke må hedde national plan. Men hvis nu vi skal tænke det ind i forhold til, at det er der jo. Mm-hmm.
den der overflod af opmærksomhed, der suger alt vores opmærksomhed til sig. Ja. Men hvad er det, vi som mennesker, hvad skal vi gøre som forældre, som skoler, som opdragere, eller som dannelsesinstitutioner i forhold til de mennesker, for hvem alt er åbent hele tiden, og det oven i købet banker på, eller summer, eller siger en lille lyd, lader jeg mærke til ude i salen, at det gør. Hvad gør vi? Men prøv at høre, jeg er jo også medstifter af et digitalt medie, som kun findes på telefonen. Så det er jo ikke fordi, at jeg siger, at telefonen er ond, eller teknologien er ond. Og hvis bare vi lagde den i graven, så vil alt være godt igen. Tværtimod, den har jo faktisk også fordybelsesmuligheder i sig. Jeg synes jo, i al beskedenhed selv, den er et godt eksempel på det. Jeg, på vejen herover hørte jeg, jeg tror nummer 18 af en utrolig lang podcastserie, som kun handler om en scene tilbage, eller en begivenhed tilbage i en film i 2020. Jeg vil ikke engang fortælle historien, fordi det er så infekret, men jeg er helt besat af den der historie, og har jo fordybet mig i den. Netflix er der mange, der har udskammet i sådan opmærksomhedsindustriens tegn, men jeg synes jo, altså på mange måder, Netflix er jo det nye Dostojevski. Altså, vi fordyber os i kvalitetshistorier aften efter aften. Det synes jeg er fantastisk. Så det er ikke fordi, jeg går ikke rundt og siger, sluk. Jeg går rundt og siger, lad os lade være at have den tændt hele tiden. fordi jeg simpelthen også bare med mine øjne kan betragte, hvad det gør ved os. At den er der hele tiden. Så selvfølgelig skal vi lære det, og selvfølgelig skal vi bruge den ordentligt, men vi skal også være i stand til, at den ikke er der. Endnu en anekdote fra mit eget liv. Jeg var på Ystad Badehotel med min mand, hvilket var så pisse dyrt, at vi kun havde råd til at være der en enkelt aften. Sikkert ligesom mange af de andre, der var der. Og når jeg gik ind i restaurant, hvad koster det at være på Ystad Badehotel? Et eller andet. Altså, det er svimmelende dyrt. 6.000 kroner, 7.000, 10.000, et eller andet for en aften. Går ind af restauranten. Alle sidder med en telefon fremme. Du har lagt kassen for at være på ferie med din elskede. Og alligevel, så føler du trang til at sidde og tjekke freaking Facebook, mens pengene løber ud af din private kasse. Og det er det, jeg mener. Altså og det gør det jo, fordi den er dybt afhængighedsskabende. Så hvis vi ikke... Det er ligesom alkohol jo simpelthen. Jeg er også kæmpe tilhænger af at drikke mig skidefuld en gang imellem, og drikke rigtig meget hvidvin. Men ikke så meget, så det går ud over min evne til at være til stede i det, den del af mit liv, hvor jeg ikke drikker hvidvin. Der er måske også noget i langsomheden. Nu er du stifter et medie, som i virkeligheden er et det kan godt være, at det er på telefonen, men det er jo et langsomt medie. Mm. Jeg ved ikke, jeg går ud fra, at de fleste her også er abonnenter på Zetland. Hold da op, det håber jeg. Ellers så kom hen til mig bagefter. Der er der et godt tilbud, kan jeg høre. Det tager jo sindssygt lang tid at læse jeres artikler. Ja. Hvordan har I fået det til at blive en forretning, samtidig med, at vi bliver bombarderet med overskrifter? Ja. Jamen, og alle mulige andre. Ved hjælp af flere ting, men to ting, som er relevante i den her sammenhæng. Den ene er, at vores medlemmer netop sagde til os på et tidspunkt, kan rigtig godt lide jeres indhold, men jeg har ikke en halv time til at ligge på min sofa og læse en artikel fra jer. Det findes ikke i mit liv. Og vi sagde, ja, det er sgu rigtig nok. Det findes heller ikke i vores. Så hvad hvis nu vi begyndte at læse alle artikler op og udkom på lyd? Så kan man snuppe det i ørene på vej til skole eller på vej på arbejde. Og det gjorde jo, at vi tappede ind i lysten til at skabe vaner rundt om noget meningsfuldt. Og i dag er det 80% af vores artikler, som bliver læst gennem ørene. Som jeg synes er ret fantastisk jo. Altså tænk at bruge sin bustur. Fint hvis at bruge den på at glane ud af vinduet. Mindre fint på bare at sidde og dope Instagram. Fedt at få læst en bog eller lyttet til en artikel gennem ørerne. Så det er det ene. Og så tror jeg, jeg oplever jo vitterligt, at det jeg siger her, det er jo ikke kun mig, der siger det. Og uden tvivl har mange af jer selv gået rundt og sagt noget lignende. Det resonerer jo hos os. Altså jeg tror virkelig, at der er en længsel hos os og i vores tid, efter den muligheden for den sammenhængende tanke. Og det er jo det, vi tilbyder.
Og det er jo sådan set også det, I på bibliotekerne tilbyder. Når man går ind i teateret, så er det også der, vi får mulighed for en sammenhængende tanke endda sammen med andre mennesker. Så jeg tror helt klart, behovet er der. Men det kræver en anden forretningsmodel, der ikke er baseret på annoncer. Fordi så snart du har annoncer som forretningsmodel, så har du brug for den der hurtige opmærksomhed. Og så definerer det muligheden for, hvad du kan udkomme ved at påstå. Hvis vi griber først i den første del, du siger, det der med lyd, det kan vi jo også mærke i bibliotekerne, at lyd er det nye sort. Der er nogen, der siger, at det moderne menneske bruger, vi kan mærke det på lydbogen, det er jo eksploderet, specielt under corona, hvor det bare gik voldsomt op af, hvad der blev brugt af vores digitale materialer, men her specielt lydbogen. Vi kan også se, at andre medier har jo også efterlignet jer. Der er ikke ret mange aviser, der ikke har muligheden for, at man kan lytte til deres artikler, eller i hvert fald et udvalg af dem hver dag. Nogle siger, at det moderne menneske gerne vil have den her lyd, fordi så kan vi gøre to ting samtidig. Du siger det selv, at de gør det samtidig med noget andet. Er det i virkeligheden ikke modstrid til det, du har som kernen i det her? Opmærksomheden. Fordi at vi har jo ikke den fulde opmærksomhed, hvis vi hele tiden gør to ting. Hvis vi er i det der univers, der er et par stykker, der har stillet spørgsmål. Ja. Luca Andersen starter, Lise Vandborg følger op. Noget af det, som bogen kan, altså det at læse bogen, og i øvrigt ligegyldigt, om den er digital eller fysisk, hvis man husker at slå notifikationerne fra på den der device, der er vi jo tvunget til at fordybe os, og kun være der i det. Ja. Det kan Netflix måske heller ikke helt, fordi vi kender det jo godt. Vi bliver forført af filmen, af serien, farverne, lyden, musikken, alt det der med, at vi bliver sansebombarderet. Det gør bogen ikke, og det kan vi jo se, at der er nogen, der efterspørger meget den der evnen til fordybelsen, som de mangler. Måske derfor, at folkesygdommen nu hedder stress. Fordi vi ikke er i stand til det med at lukke alting ude. Jeg kan sagtens se, hvor argumentet kommer fra. Og jeg er stor tilhænger af netop at træne det der med simpelthen at sidde på sin røv og læse en fysisk bog, der jo er en genial teknologi, fordi den udelukker alt andet. Tænk at have en teknologi, der bare slukker for alt andet. Det er fantastisk. Så jeg vil ikke udradere den oplevelse overhovedet. Tværtimod er det jo noget af det, jeg synes virkelig, der er grund til at træne ekstra meget. Men argumentet er alligevel også en lille smule, sådan, hvis jeg må være så fri, sådan lidt highbrow privilegeret. Fordi det kræver en tid og måske også nogle egenskaber, som ikke alle har. Noget af det, der har gjort mig allergladest ved, da vi havde den her transformation til lyd på Zetland, det var at se, at det tiltræk nogle nye type læsere. Det tiltræk mejeristen, som lytter til alle Zetland-artikler, mens han står og laver is for Peter Beyer chokolade. Og sygeplejersken, som ikke læser vildt godt. Automekanikeren, som arbejder med sine hænder hele dagen og har tænkt sig at... Han arbejder 10 timer om dagen eller sådan noget. Oliver, som jeg mødte, og som lytter til Zetland hele dagen. Så det giver, jeg synes, det giver nogle muligheder til nogle mennesker, som ikke føler sig hjemme i at sidde og læse en 800 sider lang idioten, som vi bare skal sige, yes, fedt, tak for det. Og der er også fordybelse i det. Og igen, der er også... jeg vil både påstå, at du godt, hvis du står fordybet især i noget vanearbejde og laver is, så får du trænet evnen til den sammenhængende tanke, også hvis du lytter. Noget af det, vi jo også har talt om på forhånd, og som vi også skal rundt om, det er det der med public service. Regeringen kom med et mediepolitisk udspil, det forhandles der lige nu om inde på Christiansborg. Det stiller vi kulturministeren nogle spørgsmål om i morgen. Men et af fokuspunkterne der er i virkeligheden det, hvor public service jo i den optik betyder, at vi skal sikre, at folk har adgang til information, men at vi også skal give de forskellige, at
sociale grupper måske forskellige muligheder for at kunne tilgå forskellige medier. Det er jo også deraf, at bibliotekerne er født. Men noget af det, vi måske savner i det moderne mediebillede, det er, og det er der også nogen, der stiller spørgsmål til, det er den her debat, at vi kan deltage i det. Vi kan se af undersøgelser, at mange, specielt unge, de afholder sig fra at deltage i debatten, når den bliver digital. De er bange for trollene, eller de midaldrende og ældre mænd, mm-hmm. som jo knalder til med det samme. Den her hårde tone, som er i det, kunne man ikke her sige, den der nationale plan, som ikke må være en national plan, sige, det er måske det mediepolitiske udspil, vi går ind og diskuterer mere, at biblioteket faktisk ikke en af de kerner, der kan være i den moderne public service, hvor vi faktisk også, vi kan jo se det, der bliver skabt nogle tusind debatter hvert år, hvor folk mødes og diskuterer. Vi så under corona, at vi faktisk også transformerede en del af det til digitale debatter. Det, at vi faciliterer debatten imellem mennesker, og det vi jo har opdaget i bibliotekerne er, at folk vil gerne komme og deltage i debatterne. Og de vil faktisk også gerne blive klogere. Der kommer jo, du selv en af dem, der kommer mange og gerne vil høre jer berige debatten og deltage i den. Men vi tænker altid public service som noget, Danmarks Radio og den øvrige publicistiske tradition, vi har, at det er noget, man tager sig af der. Mm. Men kunne man ikke tænke det som noget meget mere folkeligt, hvor vi rent faktisk, det som de sociale medier har succes med, som jo er noget, hvor folk gør det imellem dem. Mm. Mm. Men det skal vi måske også facilitere fra, nu er folkebibliotekerne offentlige, men fra offentlig side. Jo, altså tilbage til dit egen point om Bertel Haarder, ikke? Hvad betyder det egentlig? For mig betyder public service jo dem, der servicerer eller faciliterer, at oplysning kan finde sted. Og i den definition under ordet, der er det jo bestemt ikke kun Danmarks Radio eller Radio 4, som er officielle public service kanaler, eller hvad hedder det nu? Ikke Loud længere, men Radio 24/7. Men også biblioteker, Zetland herunder. Altså jeg kalder mig så publicist i stedet for public service, men det betyder jo det samme. Og netop facilitere de der, at de møder finder sted. I virkeligheden er vi jo, nu siger vi både biblioteker og de medier, jeg selv regner mig for iblandt, de oprindelige sociale medier. Altså, de har bare taget patent på det, de andre, ikke? Eller vi har givet dem patent på det. Det var jo hos os og hos jer, og stadigvæk er heldigvis, at folk faktisk kan mødes. Og igen, jeg tror, der er sådan en længsel efter det. Jeg har en oplevelse, og den er understøttet af forskning, der viser, at det er jo den udmattede majoritet i midten, der er forsvundet fra den offentlige debat på de sociale medier og i de digitale rum. Der har det, ligesom jeg selv har det. Åh, jeg orker ikke. Hold kæft, mand. Jeg fik kun 6 likes for det der, men han fik 300. Jamen, jeg orker det ikke. Og jeg tror, der er så mange mennesker, der har samme oplevelse, som, eller det kan vi jo se, og som trækker sig og tænker, det er ikke for mig. Af gode grunde, fordi det er styret af de logikker, jeg har været inde på her. Men det bliver bare lidt færdigt, hvis vi siger, så er der ikke andre muligheder, ikke? Og netop også at facilitere de der fysiske møder, som er jo utrolig afvæbnende. Og hvor det typisk vil være den udmattede majoritet, der dukker op, og ikke de skrighalsene på yderpolen. Så vigtigt. Lea, tak. Det var da fantastisk. Tak fordi I måtte komme. Vi fik ikke hele svaret, men vi fik et slogan at gå videre med. Og så, du skal lige have den her med, og nu jeg starter med at spørge, om du er poetaner. Så er der en Mikkel, der skriver til os, kampen om opmærksomheden er brutal. Plus 10% tjekker deres mobil under sex, ifølge en amerikansk undersøgelse fra 2018. Vi kan gætte på, hvad for en Mikkel, der har skrevet det.